God fleksibilitet og godt spil. Og så er der altså åbnet ud til Christian Hjort. Så igen er det Kim Weiss. I scene sætter Tobias Mark efter nogle gode pasninger. Og der bliver den så sendt ud af banen, og så kan Emil Laursen fløjte af til udfordringen af Pelle Nyman, der skal den vej. Og der er strafudninger! Peter Sand på Oregon! Hvornår er et mål? Det er det selvfølgelig, når bolden har passeret denne streg. Som jeg ser det, så tvivler jeg på, den er inde. Jamen, jeg kan ikke stå ude for siden og så vurdere på centimeter, men den har sluppet linjen, således at der er klart mål. Ja, altså, hvis linjevogteren han ikke har vinket der, så er jeg blevet alvorligt sur, tror jeg. Og i det hele taget stor fokus på mål eller ikke mål i bundgyseren mellem FC Midtjylland og AGF i dag. Det er en stor fejl af finske Aho. Giver efterfølgende Claus Kjærgaard en stor mulighed, men Kjærgaard vælger den forkerte løsning. Det var efter bare 11 minutter, at Kjærgaard fik denne store mulighed. Og FC Midtjylland begynder klart bedst og har i kampens første fase trykket AGF helt i bund. Og som resultat af det store pres får FC Midtjylland et væld af hjørnespark. Alle ligger tæt ind under mål. Og her kommer AGF i voldsomme problemer. Først bliver der reddet på stregen, og i anden omgang en super redning af Steffen Rasmussen på forsøget fra Magnus Troels. Steffen Rasmussen holder i den grad AGF inde i kampen. Og AGF har altså kæmpe problemer på de her dødbolde til FC Midtjylland. FC Midtjylland mangler i første halvleg kun målene, for spillet er både godt og lovende. Og AGF har nok at gøre med at forsvare sig. Her endnu en gang en høj bold ind i feltet. Endnu en af dem, der volder AGF problemer. Og så Mikkel Thyssen med en god mulighed. Men han vælger mellemløsning. Han kommer i tvivl om, man skal afslutte eller aflevere. Stadigvæk nydeligt FC Midtjylland-spil. De spreder spillet godt ud, og alle har modet til at angribe. Også forsvarsspillerne. Her er det højre bakken Rasmus Daugaard. Flot indlæg fra ham. Og derinde er det så Dennis Sørensen og Femi, der går i vejen for hinanden. De kan begge hætte bolden ind, men det ender med, at de ødelægger muligheden for hinanden. Nu er det ikke fordi, at vi ikke vil vise nogle AGF's chancer. De har bare ingen i de første 40 minutter. Lige indtil denne mulighed. En mulighed til Peter Gravlund og et resolut forsøg af Gravlund. AGF's første og eneste mulighed i første halvleg. For det er FC Midtjylland, der runder bedst af i første halvleg. Endnu en af de høje bolde ind i feltet. En af de bolde, der volder AGF problemer. Og derover der er det Jesper Mikkelsen, der næsten rammer bolden for perfekt. Og derfor ingen mål i første halvleg. FC Midtjylland får ikke bolden over stregen. Vi kunne nemlig være bagud med rigtig mange mål ved halvleg, hvis Steffen Rasmussen ikke har stået, som han har gjort. Og Steffen Rasmussen fortsætter de gode takter i anden halvleg. Det gør FC Midtjylland også spillet bare 1 minut. En stor chance til Claus Kjærgaard, men en super redning af Steffen Rasmussen. Endnu en super redning af AGF-keeperen. Han er reaktionsstærk på stregen. Og FC Midtjylland får flere muligheder for at få bolden over stregen. Claus Kjærgaard har bevæget sig ud på kanten. Et fint indlæg fra ham, og det er Dennis Sørensen, der ikke får ordentligt ramt på bolden. Midtjylland spiller pænt, men er ikke skarpe op foran. Spillet knap 10 minutter af anden halvleg. Billedet er det samme. FC Midtjylland, der spiller bedst, klart bedst endda. AGF skaber ingenting.
Mikkel Thyssen, der finder Claus Kjærgaard, og bolden kommer ikke over stregen. Til gengæld kommer bolden langt over mål. Midt i anden halvleg er AGF endelig på vej frem, endelig ved at skabe noget på FC Midtjyllands banehalvdel, men Sheikh Sarr med et harmløst skud, og alligevel AGF's bedste forsøg i anden halvleg. Et par minutter senere så tilbage til diskussionen om stregen, ikke nedrykningsstregen, men målstregen. Højt indlæg fra Rasmus Daugaard, Christian Bak svæver godt i luften, Steffen Rasmussen får hånden på, og Sheikh Sarr, spørgsmålet er, om han får reddet på eller bag stregen. Målet i hvert fald anerkendt, og FC Midtjylland fuldt fortjent foran med 1-0. En sand forløsning for hjemmeholdet, og når angriberne ikke kan score, så er det meget naturligt, at det bliver en gammel angriber, nemlig midterforsvareren Christian Bak Nielsen, der får scoret. Svært at afgøre, om bolden er over stregen eller ej, men målet bliver under alle omstændigheder godkendt. Og nu kunne den her snak så om bolden er over eller ikke over stregen være undgået, hvis ikke Sheikh Sarr havde lavet dette dumme og helt unødvendige frispark på Dennis Sørensen. Frisparket, der altså førte til målet. Bagud 1-0 skal AGF sadle om, ud med Jesper Sørensen, ind med Jimmy Højer, også ud med Christian George og ind med Peter Folgast. Men det hjælper ingenting. AGF skaber stadig intet, og savnet af den skadede kreatør Tobias Rahn er for mærkbar. Og når så selv Peter Gravlund laver den her slags kikser, så er det ikke AGF's dag. Vi har ikke en ærlig chance, altså. Jeg tror ikke, Anders havde røget bolden 2-3 gange i løbet af kampen, og sådan noget. Det er ikke mig. Så det var ikke godt nok. Det hele ender til gengæld med at blive en rigtig god dag for FC Midtjylland. Når man hopper rundt og er foreslået på den her måde og giver hinanden krammer, så er det fordi, det er en dejlig dag i dag. Her så lige forklaring på, hvorfor dagen er så dejlig i dag for FC Midtjylland. Indskiftet Christian Traoré finder godt højre bak. Rasmus Daugaard, der knaller bolden ind bagved Steffen Rasmussen op under overlæggeren. Denne gang absolut ingen tvivl om, at bolden er over stregen. Og ingen tvivl om, at FC Midtjylland vinder fortjent med 2-0 mod et svagt spillende AGF-mandskab. For hver kamp, der går, man ikke får point, så er det klart, at det bliver det sværere og sværere. Det siger sig selv.